for standardsituationer. Og Bunde, der bare trækker sig baglæns. Men der er i hvert fald ikke nogen markering på ham. Og han står 2 meter fra og kan jo ikke undgå at sparke den ind i mål. Og han brokker sig ugradere inde på stregen. Nej, der er ingenting. Falder ind i målet, men så fri kan man simpelthen ikke stå i Superligaen på en standardsituation. Han lavede 10 scoringer i forrige sæson. Det var nok til at gøre ham til topscorer for Viborg. Jakob Bunde i sidste øde han den totalt til 12. Nu er han på 4. Nordsjælland udligning i Viborg. Ja, det gik stærkt. Ja, vi havde lige rost Kutos for hans gode passningsspil. Det havde han altså ikke her. Sammen med Adin Kram. Og jeg vil se, at vi den store fejl på Kutos direkte ind til Antmann. Og det, han gør godt, er Antmann. Masser af tid til at vende rundt. Jeg synes, de bliver alt for passive i Viborgs forsvar. Men det skal ikke sætte en finger på den afslutning, han kommer med der, Antmann. Ligger den stille og roligt over i det lange hjørne med høj endertid. Perfekt afslutning til det. Så ser vi hurtigt, han er Adinkra en alene med Mikkel Andersen 2-1 Nordsjælland. Kynisk kontraangreb for gæsterne. Jamen var der noget, at FC Nordsjælland skulle score på i dag, så var det på omstillinger, fordi at den grad, det er en af de allerhårdeste spillere i Superligaen. Og så taber man simpelthen på grund af en fin bold fremad i banen. Den tror man jo putter snor. Men ikke når det er en løbeduel med Adinkra. Stærkt at løbe sig fri der. Og så må jeg sige, det er en fuldkommen kynisk afslutning over et lange hjørne med indersiden. Flat, helt ude ved stolpen. Og så har den kamp lige pludselig vendt sig på 5 minutter. Ja, mønten er fuldstændig flippet her i Viborg. Sikke et accelerationsmonster han er, Adinkra. Og det så nemlig ud til, at Putros far er flere meter foran i den duel. Viborg udligner til allersidst. Nordsjælland straffes atter af en dødbold, der Sebastian